Alfons, det er Christoffer. Det er torsdag eftermiddag, og det er egentlig ikke den store motivation til lige nu at gå ind og spille dybt seriøs indspilning af nyt cover, så jeg har overvejet lidt, og det er så det, jeg vil gøre nu, og vise jer lidt, bare sådan, hvordan man kan prøve i hvert fald på at være lidt kreativ foran et klubværelse der. Og egentlig bare sidde og spille i den rene luft. Og bare improvisere det hele. Så god torsdag.